Jeg kunne ikke falde i søvn den aften. Min mand var alvorligt syg af kræft. Han havde lige fortalt mig, at han var overbevist om, at han var på vej væk herfra. Nu sov han. Jeg ønskede inderligt at hjælpe ham til at blive rask. Jeg følte, at det var mit ansvar. Jeg spurgte universet om, hvad jeg kunne gøre for at hjælpe ham til at overleve. En stemme i mit hoved sagde, hvem tror du egentlig, at du er? At du skulle være herre over liv og død? Det er ikke din opgave. Det ordner sig, som det skal. Alt er godt. I det øjeblik følte jeg en stor lettelse. Jeg kunne trække vejret frit. Opgaven var netop ikke at gøre noget, men at acceptere, at der er noget, der er større end os. Kort forinden havde jeg tilfældigt arbejdet med historien om Savitri. Det er en indisk historie om en ung kvinde, der gifter sig med en ung mand, selvom hun ved, at han skal dø om et år. Da døden kommer for at hente ham, følger hun efter. Det er en hård kamp for hende, men til sidst lykkes det hende på snedig vis at få mandens sjæl tilbage. Og de lever lykkeligt sammen, indtil de bliver gamle. Jeg vidste, at virkeligheden ikke er ligesom i eventyrene. Jeg ville aldrig kunne få min mand tilbage, men jeg havde den nødvendige styrke til at være der for ham, indtil han døde.